så sparer I Annie, kom. Jamen, vi skal ikke have en tur. Annie, kom nu hurtigt. Annie, kom Nej, så. Michael! Annie, kom så. Kom nu, skal du på den. Fuck mig! Her, Annie, så tager vi en tur sammen. Nej, vi skal ikke slå mig til en abe. Jo, Annie. Hey, Det var Gitte. Nej, jeg skal. Jo, kom så. Kom så, nu. Kom så. Den der lille. Ja. Ja, det kunne da være skide sjovt, det gør. Ja. Tak, tur. Det var så let. Vi skal tage Mika, og tak. Hallo, Mika. Hvad? Mika, tur. Det kommer bil. Fuck, det er noget godt musik. Det er det, jeg kan. Det er Danmark. Gå hurtigt. Nå. Danmark. Ja, det Se. Det er med den bag. Det er en bakke. Oh, fuck. Det er hele 5'eren værd, det her. Nu har jeg 1 minut og 30 sekunders morskab.